alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der skal jeg simpelthen spille Fortnite Zero Build i Reload sammen med en af mine venner, Sofus. Og kan du lige sige hej, Sofus? Hej. Ja, og vi skal spille Reload Zero Build, og grunden til at jeg lige Reload Zero Build, det er fordi jeg synes det er hyggeligt at gå rundt på det gamle map med nogle lidt ældre guns. Og fordi at jeg ikke er så god til at bygge. Det er ikke fordi jeg ikke er god til det. Det er fordi jeg er helt komplet ubrugelig til det. Så jeg spiller primært Zero Build. Nå ja, lad os komme ind i videoen. Jeg tænker at vi vender tilbage, når vi har fået nogle guns. Skal vi ikke bare det? Jo, det tænker jeg. Så ja, vi ses, når vi har fået nogle guns. Ja, det er egentlig gået meget godt. Og vi landede i Lazy Labs. Ja, det håber jeg hedder, ellers sidder jeg bare lige med en anden gigantisk idiot, og så filmer et eller andet. Jeg er en gigantisk idiot, der sidder og filmer et eller andet. Er du virkelig det? Er jeg ikke det? Ja, det var så lidt svært. Ja, det er måske lidt svært. Ja. Nå, men i hvert fald har vi fået våben. At de er gode, det ved jeg nu ikke helt, men det er i hvert fald våben. Ja, okay. Jeg er faktisk ret godt nu. Ja, det er faktisk også. Altså, men altså... Og ved I hvad? Det er en lidt skør historie faktisk. Jeg fik en crown ude i den der lobby, fordi at der var en eller anden idiot, der droppede en. Fordi jeg troede, han ville vinde. Det kan jeg godt forstå. Fordi jeg ser jo også bare mega... Ligner jeg ikke også bare en, der har totalt gode våben. Men... Og jeg bare flækker folk, når de hopper ned i hovedet på mig. Nu har jeg godt loot. Nu har jeg fået elendigt loot. Amen. Jeg hopper ned i hovedet. Nu må du gerne dø. Sindssygt, mand. Det er sindssygt, det der. Må jeg gerne få den der crown? Ja, du tager så mange crowns. Som du kan. Så ja, du må tage en. Ej, pokkers, man ikke kan tage to. Jeg er ikke bare sådan, ej, ved du hvad, det skal ikke lige Jamen, en crown. Jamen, så kan vi holde den der crown som en fælde. Ja. Som folk de altid gør. Det er så til. irriterende, når folk gør det. Ja, og så siger du, vi skal gøre det. Det er god stil. Ja. Det er det faktisk. Så crouch, eller skal de se, du går? Uanset alle har kommet ind. Så det nytter ikke noget. Lige søst. Ja, altså hvor dumme er vi lige. Dumme er de lige, mener. Der er jo magi i det her spil. Hun stod der helt stille. Og lavede ikke en skid. Jeg var ved at snipe hende med mit eneste sniperskud. Der er bare blokke, sådan så man ikke kan hoppe op, eller hvad? Kan man så hoppe ned? Det er så det store. Hvad? Hvis man kan, så bare sådan... Nå, vent, hvad? Er det bare usynligt her? Wow! Det er sgu da whack. Og så er han ned. Ærgerligt for ham. Det er ikke fordi, det var fordi, jeg var meget bedre end ham, faktisk. Ej, vi kan skyde igennem der, tror jeg faktisk. Hvilken idiot er det, der står og skyder efter os? Det er i hvert fald en, der ved, hvordan man skyder. Lige bag ved os.
Hey, du kan tilfældigvis ikke lige live mig op, vel? Altså sådan tilfældigvis, eller sådan... Sådan... Eller vis. Tilfældigvis, eller vis. Altså... Jeg vil godt lige lives op. Tilfældigvis. Ja, det var rimelig tilfældigt. Altså, jeg har ikke været på ferie. Eller, hvorfor sagde jeg det? Altså, jeg har ikke været på ferie, eller Ja, jeg siger et eller andet, ikke? Og så siger jeg, altså, jeg har ikke været på ferie. Eller, hvorfor sagde jeg det? Jeg møder folk. Nu, så lander jeg lige på en, der dræber mig! Hvor er jeg dum? Og så hopper jeg ned af en bygning. Okay, hvem godt lide det? Mig? Ja. Ikke for klogt. Ja, det vil jeg jo faktisk sige, at det var. Nå, jeg mente ikke for klogt. Nå, ja, så er jeg jo faktisk ikke for klog. Jeg dipser altså det her airdrop, fordi jeg har mest brug for det. Ej, og så skader jeg til gravity. Jeg tror det er bare sådan en mega random ting, der ligger på jorden. Wow. Ja. Wow. Nej, det er jo ikke det, jeg sagde. Du burde lære noget af mig. Er det ikke den der med den der, hvor man får en glider med på den eller hvad? Hvis det ikke er det, så er det bare mig, der er galt på den. Ja, der er sådan den her glider. Det er ikke engang den der glider, jeg bruger. Nå, er den ordentlig OP? Den er ordentlig OP. Brugte jeg lige alle mine crash pads på, jeg troede, at jeg ikke kunne gøre det der. Nej, hvad sker der for dig? Så det var til en god soul rifle, altså. Mit liv, hvad er det? Back to lobby eller ready up? Du beslutter dig om... Undgå det. Stop. Det var også bare svært lige med det. Okay, får jeg ikke? Nej, okay, det var ikke. Det er slet ikke, Gud, hvor fordi vi... han dårlig. Det er slet ikke, fordi vi kilder alle på Slet ikke, fordi serveren. jeg spammer. Slet ikke. Det er slet ikke, fordi at du har 4 kills, og jeg har 0, vel? Ja, så blev du lige killet. Blev jeg killet? Ja, dræbt. Dips for den der. Dips for den der. Ting stille. Giv mig den. Nej. Giv mig den. Niks. Hvis du giver mig den, så får du en lille SMG. Nej, jeg kan ikke lide dem. Please. Jeg er så god på den der. Synes jeg har ordentlig aimbot med den. Oh, fuck. Ja, hvis jeg dør, hvilket jeg gør sådan der på 6 HP, ikke? Så må du gerne få den. Skal så lige finde folk, der kan dræbe dig? Nej, tak. Det er jeg ikke helt rigtig lyst til. Faktisk ikke. Vil du ikke lige droppe den? Så kan du få den her i stedet for. Den har et rigtig sejt rap på. Ja, Og den medkit, det er sgu min. Ja. Men jeg ikke gøre peace for den. Jeg lever på den grøn. Og så er det bare ærgerligt. Jeg er ordentlig god med den. Nå, så er det bare ærgerligt. Vi kan faktisk vinde, hvis du giver mig den. Nå. Vi kan faktisk have en chance for ja. Og jeg sagde også dips. Du sagde bare, ved du hvad? Hold din kæft. Au! Jeg har brug for den der gun. Du ikke gider at give mig. Den har også den sigtekorn. Så hvorfor skulle du have den? Nej. Du siger du
bare for at jeg ikke skal have den. Okay. Jeg havde ikke glemt, at jeg ikke har to chokolade her. Han dræbte mig med den gun, som jeg havde. Ja, han dræbte også mig med den gun, som du havde. Ja, det er Så lige... returner vi lige til lobbyen, faktisk. Så lave en god auto. Nå, men tak fordi at I så med på den her video. Hvis I vil se mere til Sofus, så husk at skrive en kommentar, om I vil have med i flere videoer. Hvis ikke I vil Jeg husker ham, godt så det. og hvis ikke I vil have med på flere videoer, så skal I lige subscribe. Så Det skal I så ikke. Nej. så håber jeg faktisk bare sådan lige, at han ikke kommer med i flere videoer. Nej. Nå, okay, hvis han skal være med igen, så subscribe, smid et like og skriv en rigtig god kommentar. Og så ses vi i næste video. Hej.